være pårørende til en isoleret patient skulle man tro kunne være vanskeligt, fordi der er mange forholdsregler. Men Mogens Jensens hustru beskriver det således. Altså egentlig så er det jo meget nemt. Det er jo bare at gå derind, og så når jeg skal ud igen, så skal jeg spritte hænder. Andet er der egentlig ikke i det. Så er det jo hyggeligt, at han ligger på enestue, kan man sige. Så det er jo en god ting. Men altså, hvorfor? Fordi at så kan han rode lige så meget, han vil. Og have alle sine ting omkring sig og have ro til at læse, når han har fred til det og sådan noget. Nu er Elis Jensen og hendes mand Mogens også erfarne isolationsfolk, så det hele går nemt, men i starten manglede de information. Ja, man skal bare lige vende sig til det her med, at man skal spritte hænder. Og det har jeg vendet mig til, så jeg spritter rigtig meget hænder nu. Men så er der så bare det, om man, hvad man ellers må. Og i starten, der havde jeg fået at vide, at det har nok været en vikar eller en eller anden, der har sagt, at jeg måtte godt gå hen og hente kaffe. Og det har jeg gjort, indtil jeg så fik at vide, at det måtte jeg slet ikke. I overgangen fra hospital til hjemmet er der også forholdsregler. Også for hjemmeplejen, som kommer i hjemmet. Og Lis Jensen deltager også i plejen hjemme og tager sine forholdsregler. Jeg er jo heller ikke helt sikker, men jeg prøver at være opmærksom på, at det er mest fra urinen, det kommer. Og når jeg tømmer urinposen, så tager jeg altid handsker på. Men ellers så tænker jeg faktisk ikke over det. For Mogens Jensens hustru er den største udfordring ved besøgende hos manden faktisk før hun kommer på besøg. Nå ja, altså at finde en parkeringsplads. Men og så er det selvfølgelig også ærgerligt, at jeg ikke kan gå hen og hente en kop kaffe, for det synes jeg var hyggeligt, dengang jeg gjorde det. Men det må jeg så ikke åbenbart. Når alt kommer til alt, er det helt simple spilleregler, der er, når Lis Jensen besøger sin mand, som er isoleret. Når jeg skal besøge ham, så går jeg simpelthen ind, som om han det var almindelig stue. Og når jeg går, så er det, at jeg skal spritte hænder og gå direkte ud. Det er jo faktisk nemt. Det er jo meget enkelt. Og mens jeg er derinde, så skal jeg ikke foretage mig andet end at bare være der. Så man kan sige, at der er ikke noget svært ved det.